Hmm. Ej, hvad fanden laver du? Hvad laver du i min seng? Hvem er du? Ah, Danny. Hvad laver du i min seng, altså? Det her, det er min seng. Nej, det er også Danny. Hvad fanden? Hvordan er du overhovedet kommet ind? Ind gennem døren. Jamen, det er min lejlighed. Du det her, det er min lejlighed. Danny, prøv at kigge dig rundt. Det er min lejlighed, det er ikke din lejlighed. Hvad fanden laver du? Bum, bum, bum. Så har du lagt dig til at sove. Nej. Daniel, nej. Tag din ting. Så joggede man lige spinaten igen, det var? Ja, den er dum, altså. Vil du ikke godt bare... Her lå jeg rigtig. Jeg gassede bare hyggeprutter, og så er det slet ikke min seng. Ud af min lejlighed, ikke også, Danny? Jeg gider ikke. Du skal ikke ligge i min jeg seng. Jeg giver en kvejebejer på det her. Jeg er simpelthen så distræt. Nej, jeg skal ikke have det. Tag nu en. Nej, jeg vil ikke have det nul. Hallo, ved du hvad, jeg smutter bare igen. Luk døren efter dig, ikke også? Ved du hvad, vi ses i aften. Vi ses ikke i aften. Danny, Danmarks mest distræte mand. Nej. Det sorte ur.